Jeg fortsætter lige filmningen lidt alligevel, fordi det der viser her nu, at vi så kørt et stykke af vejen her, og det fortsætter faktisk med de her groteske cykelforhold. Jeg ved ikke, hvordan I kan forestille, hvordan det er, når det regner, og det er mørkt og lignende, og folk er stresset og travlt. Der er sket flere mindre uheld heroppe. Nu er vi tilfældet, jeg ved ikke, om der er sket nogle alvorlige, men det er bare et spørgsmål om tid, fordi oversigtsforholdene er så ufattelig ringe. Nu kommer vi så ned til skolen, og der begynder der så at komme lidt mere orden i sagerne her. Hurra, her kommer faktisk noget af det første sted, hvor det viser, at der er en cykelsti her. Og det er så lige 2 meter inden vi svinger ind på skolestien, at cykelstien den kom og kanten kom. Så det var vældigt. Der er selvfølgelig mulighed for at komme andre veje end den her vej her, men det kræver så lige en ekstra 10 minutter cykling, og det er der altså ikke nogen, der gider at gøre. Og det har vi ikke ude for, at der er nogen, der tager en omvej, og det er en ganske pæn omvej, man skal køre for at komme i skole på en mere sikker facon, hvis det overhovedet kan lade sig gøre.